vi ved rigtig meget om boligejerne. Vi kender deres interesser, hvad der optager dem. Vi ved, hvad de læser. Vi ved, hvad der interesserer dem osv. Så vi vil gerne sætte en dagsorden. Lad os prøve at kigge ind i hovederne på boligejerne. Hvad er det, vi skal gøre for at få dem til at agere? Helt firkantet sagt, så er energipolitik sikkerhedspolitik. Og hver gang der er ballade et eller andet sted, hvor at vi får vores energi fra, for eksempel Mellemøsten, jamen så påvirker det os som husejere. Så jo større uafhængighed vi som boligejere kan få fra den omgivende verden, jo bedre vil vores personlige økonomi og sikkerhed for at have energi til. Vi skal passe på, at vi ikke overgør, hvor meget forbrugerne skal gøre, hvor meget den individuelle boligejer skal gøre. De skal gøre det, der kan betale sig, men heller ikke mere. Selv energibesparelser kan man få for meget af. Og så skal det, vi til at fokusere meget mere på at lære boligejerne, eller give dem incitamenter, økonomi til at bruge energien på det tidspunkt, hvor vi har meget af det. Og den her fleksibilitet, brug energien, når vinden blæser, og lad være med at snakke om generelle energibesparelser. Det er noget af den fremtid, vi kommer til at kigge ind i. En anden helt afgørende faktor, det er vores adfærd. Altså vi som fagfolk, så kigger vi meget på bygningerne som fysisk skal, men der bor jo mennesker inde i de her boliger, og deres adfærd er helt afgørende for energiforbrug. Der kan man se, at der er meget stor forskel på det beregnede energiforbrug fra et A-mærket hus til et G-mærket hus. Men når man så ser det faktiske energiforbrug, så er der ikke nær så stor forskel. Simpelthen fordi, at man som bruger ligesom kobler sin adfærd op i forhold til den bolig, man bor i. Hvis man bor i et G-mærket hus, så tager man en sweater på, og dermed skærer man ned for varmen. Man kan sige, at den store drivkraft fra den største del af befolkningen i forhold til boligen er vores selvindsættelse, vores selvfortælling. Og det vil sige, at hvis energirenovering ikke bidrager positivt til vores selvfortælling, så er det ikke interessant. Så det er noget, der er rigtig afgørende for os. Det er, at det er noget, vi kan fortælle om os selv. Det er noget, som hvis vi ikke kan vise det frem, så kan, det i hvert fald være en del af vores selvopfattelse og selvfortælling. Det er jo et afsenderskabt produkt. Det er jo ikke, det er jo nogen, der har sagt, at vi synes, at I skal energirenovere. Altså, det kan godt være, at man skal prøve at gå lidt mere forsigtigt til værks og tilbyde noget, som er overskueligt, og så gøre det tydeligt, hvad det er.